Hej alle sammen, og velkommen. Ja, nu skal jeg til Berlin. Beklager jeg lige, når shit, jeg havde en 11 timers lang vagt i går, så jeg er pænt træt. Men ja, vi har en pude og en kuffert, så jeg er klar. Så lad os køre til Berlin. Så min far lige ender hen mormad, og jeg sidder lige og tæller nogle små mølle, jeg har hernede. Ja. Nu skal vi til Berlin. Jeg glæder mig rigtig meget til at lave de her vlogs, så ja, as empty hearts, buying happy from shopping carts, nothing but time to kill, sipping life from bottles, tight skin bodyguards, Gucci down the boulevard, cocaine dollar bills and my happy little pill. Four walls are not enough. I'll take a dip into the unknown. Unknown. All glazed eyes, empty hearts, buying happy from shopping carts. Nothing but time to kill. Sipping life from bottles. Tight skin bodyguards. Gucci down the boulevard. My happy little pill, take me away, dry my eyes, bring color to my skies, my sweet little pill, take my hunger. Sjovt, vi lige fandt den samme, hva'? Ja, det var det faktisk. Vi har lige været inde og spise frokost, og vi fandt nøjagtigt den samme, som vi var inde på sidste gang at spise. Og der er cirka en time tilbage, sådan en time eller sådan noget, til at vi er i Berlin. Så ja. Altså, jeg er 58 minutter. Okay, 58 minutter. Men nu begynder det at blæse lidt for meget. Oh my god, vi er i Berlin! Er vi i Berlin før? This is heiß. What? Det er varmt, eller hvad? Ja. Yeah. Okay. Der er en KFC derovre. What the fuck? Miau, miau. Oh my god, vi er i Berlin, vi er i Berlin. Okay, det var det, der ikke havde det der. Så ja, nu er vi i Berlin, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme ind på hotellet. Det er krav. Det gør far også. Det er vores hotel. Hey. Hold lige det inde, hedder det. Ligger de der? Hej alle sammen, nu er vi kommet tilbage til hotellet, og ja, jeg har lige tænkt mig at vise jer det hurtigt. Vi har lige været over, han har fundet noget drik, og min far han har fundet noget, hvad hedder sådan noget, sidder og holder sådan noget. Og se det her. Hvis I har været i Berlin før, så er det mega sejt. Men ja, der er en vand, det er en vandflaske med deres blinklys på. Pænt sejt. Nå, men nu skal vi ned på en vegetarrestaurant, og yummy. Spise vegetarmad, yeah. Ja, yeah. Det var faktisk billigt. Mm. Så 140 kroner på det. Prøv at se, far nu har fået en bio-bær. Bio-bær? Bio-øl. Jeg har fået appelsinjuice. Men det her, det er sådan et vegetarisk sted. Faktisk et fast food vegetarisk sted. Det er det sejt. Vi har fået vores mad, det gik godt nok hurtigt. Og ja. Det her, det er en bacon cheeseburger, der er vegetar. Det vil sige, der er ingen kød i det her, og det er nuggets uden kød i. Okay. First try. Smager det af nuggets? Det ved jeg ikke, det smager fandme godt. Okay. Åh ja. Prøv lige at tage noget dip, det er bare godt. Jeg kunne godt blive vegetar, hvis man kunne spise her hver dag.
Det var mega pinligt. Jeg sad og tog billeder på Instagram af min mad. Og så kom han og tog min mad igen, fordi det var den forkerte, jeg havde fået. Så nu har jeg billeder af en anden persons mad. Du må godt lide at slikke på den. Kan jeg sige noget? Mm-hmm. Du skal sige det, du lige sagde før. Jeg sagde bare, at det her det er rigtig godt, og filmer du mig? Mm-hmm. Og kom nu. Det her det er rigtig godt. Det her det er Berlins svar på mandagens. Hey! Biubier. Okay, første bid. Er det nu? Mm-hmm. Bacon cheese, men det smager rigtig godt. Det smager anderledes. Mm. Nu har vi været inde og spise, og på vej ned til... den er derfra. Kan du ikke se den? Jo. Vi går den rigtige vej. På vej ned til Alexanderplatz, og vi går, så det er sådan lidt forvirrende. Ja. Så har vi været i været på Alexanderplatz, og jeg har været på Starbucks og fået en chai tea cream. Tror jeg nok, det hedder. Den smager i hvert fald mega godt. Og gør dem at købe med det? Ja. Så har vi været i Rushman og købt noget ting, så vi kan gå i bad, fordi det vil have vi har bare ikke og se, okay. Det her det er virkelig vildt sejt, og jeg føler, alle kigger på mig. Man kan få Amazon tea på dåse. Det er sejt. Og min far har så snakket i telefonen, så ja. Jeg nyder bare min Starbucks. Ja. Ja, nu har jeg været i bad, og vi er kommet hjem fra Alexanderplatz. Det var sådan den første dag. Den var lidt kedelig, og der var lidt meget sidde i bilen og lave ingenting. Men ja, nu har jeg været... Eller nu er vi i Berlin. Jeg har ikke været her nu, og jeg bliver ved med at kigge på mig selv. Det er ikke godt. Ja, men tusind tak, fordi I har set med den her. Og jeg håber, I vil se med alle de andre videoer, jeg laver, der handler om Berlin. Ja. Hej hej. Jeg kommer derover, fordi Perry er mit yndlings fra Little Mix.